Så skal vi se en kort demo af selve siden. Det I kan se over i øverst til højre, der er muligheden for at vælge en given institution og dermed definere, hvad det er for nogle poster, som applikationen leder efter i Facebook. Så ved at vælge Nationalmuseet fx, så siger man til applikationen, kig efter Facebook-poster i Gamle København, som du, kære applikation, tror har noget med Nationalmuseets samling at gøre. Over til venstre, der får man så vist en liste over de poster, som applikationen plukker ud af datasættet. Og over til højre, der kan man se poster og de tråde, som man så har bearbejdet eller gennemkigget. Så kan man vælge en post, og så kommer man ind på, der kan I se, det er så det billede, det er typisk det der praksis nede i Gamle København, man post, man publicerer et billede, og så er der en kort, så er der en tråd nedenunder. Lige under billedet, der kan I se de der name entities, altså som applikationen har forsøgt at trække ud, og det er altså typisk sådan noget som aktører, datoer, begivenheder, perioder, steder, den slags ting, men også i lidt mere bred forstand. Kan du knytte en kommentar til det, Morten? Ikke specielt. Det, der så ligger over til højre her, altså Morten er i øvrigt fra Dagbladet Information og har arbejdet med den slags ting der, så det er jo meget væsentligt at have ham med på det her. Over til højre, der kan I se listen over alle de kommentarer på en given post, og dem, der rykker lidt over til højre, det er dem, softwaren tror er det mest værd. Nej, undskyld, det er dem, der er... Ja. Jo, det er dem, der er over til højre, vi godt kan lide. Og nej, det er dem til venstre, vi godt kan lide. Og dem, der er grædet ud, det er dem, vi tror, der ikke er noget, der kan bruges. Og man kan selvfølgelig manuelt rykke dem frem og tilbage, så applikationen hjælper med at sortere skidt fra kanalen, og så kan man så selv gennemgå og se, om man synes, at det holder stik. Så er der over i billedfanen der. Der bliver der sendt et kald til Nationalmuseets billedsamling, hvor vi kigger efter, om at præsentere nogle af de mulige billeder, som der kan være tale om. Så der har man altså mulighed for at skabe en kobling mellem den Facebook-post, hvor I billedet er på Facebook, og så et givet billede i arkivet, bibliotek eller museums samling. Over i kortfanen, det var det, Bo nævnte før, hvis der er, hvis vi trækker nogle adresse eller stedbetegnelser ud af tråden, så slår vi dem op og henter geokoordinat tilbage, så vi kan sætte en pin på et kort også. Ja, så det vil sige, der kuraterer man ligesom alle de kommentarer, der er på en Facebook-tråd og vælger dem her ud, som man synes, der er noget i, man kan bruge, og så accepterer man det, og så er det optimalt set, det er så ikke noget at lave, men så sender man de informationer tilbage. En anden ting, som vi også har snakket om, det er at mappe de her udvalgte keywords hernede imod specifikke felter i samlingsdatabasen. Nu har jeg glemt jer. Så det var sådan cirka demoen. Og så har vi ikke så mange slides tilbage. Det er os. Morten, Ditte, Bo, Jakob og Sten. Og vi har gjort et nummer ud af at få det dokumenteret. Så der er en beskrivelse inde i vores fælles dokument, og koden ligger på GitHub. Og så er det altså brugt Facebooks API og Nationalmuseets API. Tak.